Altså, det er jo et rigtig godt eksempel på nogen, der snakker rigtig meget sammen. De kommunikerer hele tiden. For dem er det helt vildt vigtigt at få gang i snakken. Det er det jo også for os. Kommunikation blandt medarbejderne er vigtigt. Og så er det enormt vigtigt for vores gæsteoplevelse, at vi hele tiden kan få fat i de rigtige mennesker, og at vores gæster oplever, at de får fat i de rigtige mennesker. Og derfor er det fedt at have en samarbejdspartner som Mobitel, som har både systemet, der virker, men som samtidig har en rigtig god service, hvis der skulle opstå et problem. Mobitel er en virksomhed, som er stolt over at levere telefoniløsning til folk, til virksomheder. I løsningen med Odense Zoo fandt vi hurtigt nogle ting, der skulle laves. Vi skulle styre på deres porte, så når der kommer en chauffør, så kan de taste et nummer, så åbner porten. Det, der også var vigtigt for os, det var, at selve kaldsflyvene og alle de der ting kørte optimalt, så de får en dagligdag, som bare kører. Det har betydet for os, at vi generelt har færre opkald, som vi skal bruge tid på at besvare, fordi så har vi bedre tid til at passe vores butik og til at servicere de gæster, der er her i haven, som jo er de vigtigste. Vi prøvede at køre en statistik her i december og har fundet ud af, at på det derværende tidspunkt i hele december måned, var der faktisk 121 kald, som bare spurgte, hvornår de har åbnet. Og det kunne de så få at vide, hvis de trykkede 1 for eksempel. Og det har jo gjort, at de 121 kald har den medarbejder kunne bruge til noget andet, enten i butikken eller til at passe på dyrene. Og så er det enormt vigtigt for os, netop fordi vi har så mange, der ringer hver dag, så mange gæsteoplevelser, der skal være gode, at vi kan få fat i folk, også hos vores leverandører. Og Mobitel har vist sig at være særlig gode til at tage telefonen, når vi ringer. For mig personligt har det været en ret stolt opgave at skulle løse og finde ud af, hvad de skulle bruge i deres løsning. Og det, man kan lave noget for dem, jamen kom hjem og sige det til sine venner og bekendte, det gør bare folk stolt, at man kan have det på CV'et og fortælle det.